Hej. Vi skal se på, hvordan vi kan få nogle tal fra et regneark over i Maple på en smart og sikker måde. Og jeg har tidligere her, der har jeg hentet en masse, eller alle de her deciler her fra Danmark, fra 2000 og 2004, så har jeg så lavet et regneark her, som hedder 2000, hvor jeg så regner mig frem til, at det faktisk er de her tal her, jeg skal bruge. Det er så, hvor stor en andel der er befolkningen, og hvor stor en andel der er indkomsten. Det er de her tal her, jeg skal over i Excel. Eller undskyld, i Maple. Og jeg vil faktisk gerne have dem over i 2. Jeg vil gerne have befolkningen over, det er den, vil jeg kalde for X, og indkomsten, den vil jeg kalde for Y. Og det I kan se her, det er kommaer, der kører Excel kører med kommaer over i Maple, der skal vi bruge som punktummer. Så det er jo også, derfor er det meget mere sikkert at gøre det på den måde, jeg viser nu her. Så jeg går over her jeg har så et ark her, jeg lige har startet lidt op på, og jeg har en restart, så vi er lige klar, og så skal vi bruge plots til at lave vores plot, og så skal vi også bruge statistics, fordi vi skal lave noget regression. Jeg går ind i denne her, og så vil jeg så hente mine data. Og der skal I se, nu skal jeg lige op heroppe i toppen, I skal lige være sikre på, I kan godt se her Tools. Og så går jeg så ind i det, der hedder Tools. Assistance. Og så går jeg lige så forsigtigt over det, og så er noget, der hedder Import Data. Det her. Yes. Og nu har jeg været i gang med at lige træne det her lidt, inden jeg skulle vise det til jer. Og nu har jeg så gemt mit regneark, det hedder indkomstfordeling. DST, altså Danmarks Statistik, 2000-14. Så det siger jeg, den er fint nok. Så jeg siger Next. Og så er det ark, der er 2 ark derovre. Vi kan se, der er det ark. Nu kan I ikke se det. Vi skal lige ned igen her. Det er lidt træls. I kan se, der er det der ark her, hvor jeg har alle data, og så er det ark, der hedder 2000. Så jeg skal lige vælge, hvad for et regneark det er. Det er jo rimelig nok, det vil Maple gerne vide. Den hedder 2000. Og så cell range, altså hvad er cellintervallerne? Det kan jeg ikke lige huske. Ja, det kan jeg måske godt, men man kan sige, at befolkningen her, det er det her. Så den kører altså i 3 til 13. Det er, hvad den hedder. Så vi går tilbage. Så skriver jeg så her i 3 kolon i 13. Nu er det lidt småt det her, men der står i 3 kolon i 13. Og så siger jeg så next. Og så skal det være et rektangel. Ja, det skal det være. Og så hvad vil den gerne have, den skal hedde? Jeg kalder den for lille x 00, fordi det er det første år. Så hvis jeg så tager for eksempel år 14, det hedder altså lille x 14. Done. Og se, så har vi den. Så vil jeg også gerne finde en anden. Den kalder jeg så for... Ja, den kalder jeg ikke noget for. Der går jeg op i assistant, så vi går lige op igen. Det behøver jeg faktisk ikke, fordi ved hvad? At hvis vi går og kigger her på regnearket, så kan I se, at hvor befolkningen det var i, så indkomsten den ligger i J. Det ligger i J. Så det smarte er egentlig at gå over og sige, jamen det er jo faktisk næsten det samme. Det er den gode gamle copy, paste, edit, vi kører her. Så jeg sætter ind. Så vil jeg gerne kalde den her for Y. Og så er det ikke I, vi skal køre med, det er J. Sådan. Enter. Så har vi den. Hvis jeg ikke gider til at have det der output, så kan jeg bare give en kolon. Sådan der. Og så genererer den til den. Jeg ved ikke, hvor den er. Okay, så er det desværre sådan, at man skal lave et lille trick med de her tal for at kunne bruge dem. Og der skal man gøre ved at konvertere dem til en vektor, som I ikke helt ved, hvad er endnu. Så det er sådan et teknik, som I bare skal gøre. Fordi nu har jeg valgt lille x og lille y, men i virkeligheden vil jeg hellere have et stort x og stort y. Så derfor så siger jeg, at mit store x, det er den, jeg skal bruge om lidt. Den definerer sig til at være, og så konverterer jeg de tal, jeg har heroppe. Det er den, der hedder x00 til en vektor, som staves med c. Ja, og igen, så kører vi den der copy, paste, edit, så man skal bare huske edit, ellers går det galt. Så har vi den.
Og så tidligere, eller måske hvis I siger, jeg kommer på den her video, men jeg har tidligere lavet et plot af en masse punkter, og det vil jeg bare genbruge. Og det har jeg faktisk heroppe. Så jeg nupper lige den her. Jeg skal lave en lille editering i det. Fordi der, jeg kan se her, der hedder min liste, den hedder store X og store Y, der hedder den store X00 og store Y00, det er jo fordi, vi skal bruge nogle forskellige år. Så vi smider det her ind. Og nu er det spændende her på online direkte tv, eller ikke tv, men YouTube, og se om det virker. Sørme! De kommer op her, der har jeg mine punkter, jeg lige har hentet. Så kunne det også være, at jeg har lyst til at lave en regression. Og der skal jeg så bruge det der fit der. Og så vil jeg så skrive, så bruger jeg så fit. Det har jeg fortalt om tidligere. Og så skal jeg have en eller anden regneforskrift. Jeg kunne godt definere, jeg tror lige at definere en funktion hernede. Jeg definerer den, jeg kunne kalde den for f. X går over i. Og så jeg kunne lave tredjegradsmonomer. Vi har både anden og det skal man huske af gange. Man skal altså huske, at koefficienten skal gange på, ellers går det galt. Tredje plus. Og så kan jeg huske, at vi brugte det der med, vi satte indeks på her. Det tror jeg, vi gør på samme måde. 2 gange x i anden plus a 3 gange x plus a 4. Det er simpelthen det. Den definerer. Sådan der, og så laver jeg så mit fit. Det er for x, komma, og så min x-data, det er det, der hedder x00. Min y-data, det er det, der hedder y00. Og så har jeg som uafhængig variabel det x. Og så får jeg en regneforskrift her. Og så vil jeg gerne definere den, så definerer den igen. X går over i det der, som hedder 1, 5, 2. 1, 5, 2. Sådan der, ja. Og så kan jeg så tegne det hele her. Jeg har lige mit plot heroppe. Så det genbruger jeg lige lidt. Copy. Hente ned. Og så har jeg så her mit display, så lægger det ind her. F af x. Der skal nok lige stå plot. F af x, komma, color lige med red for eksempel, sådan der, og så et nyt komma. Og så ser vi, hvordan det ser ud. Se, der har vi den. Så det fungerer, og så man skal der lige det der lille trick der. Ellers, hvis man ikke gør det, så virker det ikke. Og nu ved I det. Okay, det var bare det. Hej.